primært så løser netskælderen udfordringen omkring tilgængelighed. Man sørger for, at man altid har adgang til de systemer, som den sætter foran, eller som den beskytter. I dag er det absolut vigtigste, at man ikke mister forbindelsen til ens folk. Det kan være forretningskritisk revision, det kan også være som almindelige brugere af services, det kan være en bank, det kan være skat, det kan være noget så simpelt som at købe billet og handle, gå på webshops osv. Der er det absolut vigtigst, at man altid har adgang til systemer, og det er det, en netskælder sørger for. Jamen, det er ikke så meget sikkerhed omkring tilgængeligheden. Det er mere, at man skal også kunne tilgå det system på en sikker måde. Når man bruger en netskælder, så er man aldrig nogensinde i kontakt med de bagudliggende server eller den service, som du beskytter med netskælderen. Alle forbindelser bliver stoppet på netskælderen, man inspicerer dem og ser, om der er nogen, der er i gang med at lave noget, man ikke vil have. Og når man så har godkendt trafikken, så bliver det så sendt til de her backend-server. Så der er ikke på noget tidspunkt mulighed for, at en hacker eller folk, der ønsker at lægge en system ned ved at lave DDoS-angreb, at de kan kompromittere backend-serverne. De kan muligvis sørge for, at man ikke kan få adgang til systemet, men de kan ikke lægge selve systemet ned.